Nu optager det. Wow! Er det en, der gider dreje den? Det gør det bil, tror jeg. Ja, og den skal op og sigte på det der rumskib, ikke? Deres ting der. Hvor er den hen? Bagved dig. Modsat der, hvor kanonen peger hen nu. Nej, for Sådan helvede. cirka. Hvorfor kan jeg ikke køre den op? Du kan dreje den. Jeg kan kun køre den op. Du kan også Jeg godt kan dreje ikke. den. Nå, der var den. Jeg kan også dreje den. Yes, sådan der. Nå, det er mig, der skal dreje den. Nå, I skal være to. Ja. Ja, det vidste jeg ikke. Jeg stod også her sidst nu. Men den skal ikke så langt op i luften der, så rammer du den ikke. Du siger bare stop, ikke? Jeg kan ikke se, hvor det er. Stop. Det er jer, der skal kigge på det. Lidt den anden vej. Nej, Der. der. Meget. Okay. Skal vi prøve at se, om jeg rammer? Ja. Jeg optager. Skyd! Ja, den gør det. Det ser godt ud. Røvhul, siger den. Det er bare en lille kanon, ikke? Hold da kæft. Ja, Nu bliver det det skyder nogle sure. gange, kan jeg fortælle dig. Og det er dig, der står for det? Ja. Hver gang man skal skyde, så starter man på terminalen. Fordi skjoldet er der jo stadig. Det er det blevet... Så er skjoldet væk. Så burde den dø næste gang, ikke? Sindssygt kanon, mand. Ja, helt vildt. Det er sådan noget planetary defense eller andet. Ja, planetary defense Lige i kan. øjet. Lige i øjet. Kom. Ej, ja. Der skal du ud. Ja. Die, motherfuckers. For Super Earth. Yeah. Take down overship. Yeah. Og hvad er det for en bølge? Kan vi lide den bølge? Ja, det skal der ikke noget. En trykbølge? Ja. Så en må jeg også have. Ikke at jeg skal bruge den, jeg er nødt til at have den. Extraction. Ærgerligt, man ikke kan trykke en gang til, man bare for sjov. Ja, det kan man ikke. Så først man har skudt den ned. Jo,